Forskningsbaseret viden giver politikerne et godt grundlag at tage beslutninger ud fra. Det betyder jo også, at man har en bedre idé om, hvad konsekvenserne af de politiske beslutninger, man tager, er, og af de politiske forslag, man stiller. Så forskningsbaseret viden spiller en helt central rolle i politik, og det er en rigtig god ting. Men ofte har forskere, specielt inden for migrationsområdet, beklaget sig over den måde, som politikerne går til forskning på. Eksempel er social kontrol, hvor der er en stor forskel mellem, hvordan forskere diskuterer begrebet, og hvordan politikere tager fat på det. For forskere så er social kontrol faktisk helt centralt for spørgsmålet om sammenhængskraft, at det netop er social kontrol, der får samfundet til at hænge sammen, mens politikere jo har diverse tiltag imod social kontrol. Og der misforstår politikere og forskere jo ofte hinanden. Jeg glæder mig rigtig meget til at tage debatten om forholdet mellem forskning og politik på folkemødet på Bornholm.